og velkommen til Bryggerstrik Strikker. I dag er det afsnit nummer 56. Velkommen til alle jer, der har set med før. Velkommen til eventuelle nye også. Jeg hedder Anne, og jeg kommer til jer her fra Silkeborg, hvor jeg bor sammen med min mand Henrik. Jeg sidder jo her, fordi jeg gerne vil fortælle jer lidt om mit strikke- og mit garnliv. Jeg strikker en hel masse. Jeg designer også lidt opskrifter. Det har jeg ikke altid gjort. Jeg har altid strikket. I hvert fald lige så længe jeg kan huske, har jeg strikket. Men det med at designe opskrifter, det er noget, der er kommet til i de senere år. Ellers er jeg uddannet sygeplejerske og har arbejdet på barselsområdet det meste af min karriere som sygeplejerske. I 2015 stoppede jeg som sygeplejerske, så det er 10 år siden, fordi jeg trængte til en pause. Og jeg tænkte, jeg skal bare have en lille pause, og så kommer jeg tilbage til sygeplejen. Det gjorde jeg ikke. Jeg kom til at arbejde hos Tind, som er for jer, der ikke kender Tind, så er det en garn- og tøjbutik, der ligger i Kloster, eller lige uden for Kloster, mellem Ringkøbing og Søndervig. Så det er ude vestpå. En rigtig fin butik, og jeg var lidt i tøjafdelingen og en del i garnafdelingen. Og der fik jeg rigtig lov til at bolde mig med garn og farver, og fik lyst til at strikke endnu mere og også designe lidt. Efter Tind kom jeg til Flittelise, som dengang var 2 butikker, både i Esbjerg og i Vejers. I dag er der en butik i Esbjerg og en webshop, og det er jo Karin Hørkjeld, der har den. Og der var jeg indtil 2022, hvor Henrik og jeg flyttede her til Silkeborg, så blev det alligevel lidt for langt at køre til Esbjerg hver dag. Så siden da er den stået på strik og design. Og jeg har lidt samarbejde med Møllers Uld, som jeg også kommer til at fortælle jer lidt om senere, fordi I kommer til at se det nyeste, jeg har designet. Og ellers så skal vi bare snakke om det vi skal snakke om, og det er jo strik og garn, og jeg kommer til at vise jer det, jeg har på, som er den eneste bluse, jeg har fået færdig siden sidst, og nogle bluser og en cardigan, jeg har på pindene, 2 cardigans, jeg har på pindene. Så bliver der noget med sjaler, der bliver mit tæppe, som er blevet færdigt, som jeg vil vise jer, og der er nogle strømper, og der er også noget børnetøj, fordi jeg har jo 5 børnebørn, som er mellem 0 og 7 år. Og de er bare strikkeværdige alle sammen, fordi både de selv og deres forældre giver udtryk for, at de gerne vil have strik til dem, så det er bare så dejligt. Så denne gang er der en del strik, der er færdigt, som jeg skal have med på søndag, så derfor vil jeg gerne vise jer det i dag. Vi skal til den yngstes barnedåb på søndag. Det er lille Torkel, der skal døbes af sin far i sin fars kirke. Så det glæder vi os rigtig meget til. Så lige i de her dage, udover at strikke, så har jeg meget travlt med at bage en hel masse kager, som jeg også skal have med til barnedåben. Henrik har også 5 børnebørn, og der bliver også strikket lidt til dem. Og nogle af dem er lidt, de 2 af dem de er lidt ældre end de der 6-7 år, så de er ikke så interesserede i strik mere. Lad os starte med det, jeg har på, og det er min Shetland Lace Pine Tree Tee. Og det er Garnsk, der har designet ud fra nogle gamle Shetlands lace-mønstre, eller hulmønstre er det jo. Der er sådan et lille mønster her. Prøv lige at rejse mig op, så kan man måske bedre se det her. Et lille hulmønster her for oven. Der er også lidt på ærmet. Og så bliver den afsluttet med sådan en picot-kant her for neden, som egentlig jo bare er en række slå om og 2 sammen, og så bukket op. Den har jeg strikket i en meget tynd merino lace fra Cowgirl Blues, der hedder den hedder merino lace, og farven hedder limoncello. Og så har jeg strikket sammen med en soft silk her fra Knitting for Olive i den farve, der hedder kvæde. Og det giver den her fine gule, og så er der jo de der lidt mørke speckles rundt omkring. Det jeg faldt for, det var lidt halskanten her, som jeg synes er rigtig fin.
og det er jo bare sådan en ret rille kant her, som jo så kommer til at bølge lidt, fordi mønstret trækker i det på den måde. Så jeg synes, det bliver rigtig smukt. Jeg slår lige op på mine noter, for jeg kan ikke huske. Jeg strikker på 3,25, pind 3,25 og strikkestørrelse XL, og jeg har brugt 210 gram i alt. Og heraf er de 89, det er silkmohair, så der er jo ikke engang gået 4 nøgler silkmohair til den her. Altså nu er det jo sådan, at jeg altid har kjole på, eller stort set altid har kjole på. Så de bluser, jeg laver, dem laver jeg ikke så lange, fordi så synes jeg, de er fine ud over kjolerne. Ellers så kan man godt lidt komme til at ligne lidt en snørret rullepølse, synes jeg. Så, men det er min Shetland Lace Pine Tree Tee, og det er Garnsk, der har designet. Og det er jo så den kortærmede udgave, og hun har også lavet en, hvor der er med længere ærmer, og den kan jeg ikke huske, hvordan. Den har nogenlunde det samme mønster heroppe, men jeg kan ikke huske, om der er mere lace-mønster på den. Den tror jeg måske, jeg skal prøve at strikke til efterår. Så tror jeg, det er børnetøjet. Nu skal jeg lige se her. Jeg tager lige en 2T. Lille Torgild, han blev født den 1. januar, og det er jo ham, der skal døbes. Og til ham har jeg strikket en kort dragt. Den ser sådan her ud. Det er Susie Haumann, der har designet den, og det er i den her bog, der hedder Baby It's Cold Outside. Og det er altså en ældre sag. Det er i hvert fald en del år siden, jeg har købt den. Nu skal jeg prøve at se, hvornår den er fra. Om jeg kan finde ud af det. No. Det kan jeg... 2015. 2015 er den her udkommet. Så det er jeg ikke sikker på, at man kan få den mere. Men en del af hendes opskrifter har hun jo lagt ud på sin hjemmeside, hvor altså de bøger, som ligesom ikke er, man kan få mere, eller ikke bliver genoptrykt, der er jeg ikke sikker på, at hun lægger alle opskrifter ud, men i hvert fald en del af opskrifterne ligger nu på hendes hjemmeside. Så muligvis gør den her også, og jeg synes, det er en sød lille dragt med de små lommer. Den er strikket nedefra op, så man starter med at strikke de 2 ben, strikker opad, og så er den jo meget sådan firkantet i det, fordi man slår bare op her til ærmerne, strikker op, strikker bagstykker op, strikker forstykkerne op, og så strikker dem sammen, og så laver man selvfølgelig kanterne bagefter. Og der er bare en enkelt lille knap i, og så har jeg fundet en rest, som jeg har lavet lommer i. Og så er den knappet op i bunden, og det synes jeg er ret smart. Så det er nemt at skifte ble. Men jeg synes, det er en fin lille sommerdragt, som han skal have i en af dåbsgaverne. Og ved du hvad, nu vil jeg lige gå over og hente min kurv, fordi der har jeg noget garn i, så vil jeg lige vise jer garnet. Så lige et øjeblik. Det er åbenbart svært at huske det hele. Men det er i hvert fald de 2 her, jeg har brugt. Og det her lyseblå garn, det er noget, som jeg kan simpelthen ikke huske, og det tror jeg snakke om sidste gang. Nu skal jeg så lige... Hvor jeg har det fra, men det er fra garnet. Selve garnet hedder Serena, og det er fra Manos del Uruguay. Så sådan der ud. Og det er 60% babyalpaca og 40% bomuld. Dejligt blødt. Så der er i hvert fald ikke noget, der gør ondt der. Det er bundfarven. Og den her, det er en Skinny Singles fra Hedgehog Fibers. Det er til lommerne.
Og det er altså også en gammel sag. Den hedder Dijon, og jeg aner slet ikke, om man kan få det mere. Men den er i hvert fald en del år gammel, tror jeg, fordi jeg kan slet ikke huske, hvad jeg har strikket af det her. Det var de to, jeg har brugt til den. Og den er strikket på pind 3. Og der er gået, skal jeg lige prøve at se, om jeg kan finde ud af, hvor mange gram der er gået til den her, om jeg skrev det ned. – 87 gram, så det er jo ikke alverden. Men ja. Så kort dragt. Og det er lidt sjovt, fordi jeg synes, at jeg har det sådan, når jeg ser, at der er noget, der er strikket nedefra, så er det bare sådan, så er jeg sådan lidt pas på det fra starten, men det behøver jo ikke at være nogen dårlige ting, at tingene er strikket nedefra. Det er bare fordi, jeg er blevet så vant til, at det hele det foregår op fra og ned, og så er der nærmest ikke noget montering. Det var så fint med den her. Så er der også kommet et par Hedvig shorts. Det er Havrebarna, der har designet dem. Og det er et norsk firma, som laver en del børneopskrifter. Jeg synes, de har rigtig mange fine ting. Og jeg så bare sådan et lækkert billede af et lille barn, der ligger med de her shorts på. Der var de bare helt hvide. Jeg har strikket de her til Gudrun. Og de er strikket i et soksæt fra Ladybug, som jeg har købt for sidste år, tror jeg. Og farven, den hedder Pastel Pleasure, og der var simpelthen den orange og den pink, de to var med som minifed. Så det er simpelthen det soksæt, jeg har brugt til at strikke shorts i. Og det er jo sådan, at jeg har 3 børnebørnspiger og 2 børnebørnsdrenge, og de der piger, de går alle sammen vildt meget op i enhjørning og enhjørningefarver. Det er jo så ligesom det, jeg må indrette mig lidt efter. Og jeg synes jo godt, den her, den kunne være sådan lidt enhjørningfarvet. Så jeg håber, Gudrun, hun bliver glad for at få de her små shorts til at have på, når det bliver rigtig dejligt sommervejr. De er strikket oppefra. Man laver den her kant først, så strikker det ned, og så bliver den der blonde strikket på, hvor man slår nogle ekstra masker op, og så strikker man den her vej, altså, og samler masker op herindefra. Hver gang man når ind til den, så strikker man 2 masker sammen, så hænger de fint ved. Og det ser sådan her ud inde, så det ser jo sådan set rigtig pænt ud. Og kanten her, den er også foldet ned og strikket sammen. Det kan jeg lige prøve, hvis det ser sådan her ud, når det bliver strikket sammen. Og jeg har ikke siddet og samlet masker op, og så strikker dem sammen. Altså jeg har 2 pinde og strikker sammen fra. Jeg har simpelthen bare haft maskerne på pinden, gået ned og taget den maske, og så strikket den sammen, og det har jeg gjort hele vejen. Det tager selvfølgelig lidt tid, men jeg synes faktisk, resultatet det bliver rigtig pænt. Hidtil har jeg faktisk tænkt, det er da nemmere bare lige at sy det sammen, og det er der heller ikke noget problem i. Men jeg synes faktisk også, det blev rigtig pænt, og også sådan meget fleksibelt i linningen, altså frem på en syet kant. Så nu har jeg set, at Dorit, hun også har den her farve med glimmer på. Altså det er jo et soksæt, så det er jo en strømpegarn, og så har hun noget, der hedder det glittersok, hvor det også er, altså hvor der glimmer på, og i den her farve, så måske er der en lille Barbara, der skal have en nederdel med det. Det ser vi lige på. Men i hvert fald de her Hedvig shorts hedder de, og det er Havrebarna, der har designet. Og de er også strikket på pind nummer 3, og det er strikket i størrelse 4 år, og jeg har brugt 80 gram. 3-4 år det strik. Så er det Gudruns far, han har været på barsel med Holger her de sidste par måneder, og har bedt mig om at strikke nogle sokker til Holger, fordi at han synes, at Holger han havde kolde tæer.
Så der er blevet et par sovesokker til Holger. De ser sådan her ud. Holger, han bliver et år i næste uge. Så det her, det er så størrelse 9-12 måneder faktisk, fordi jeg synes, det gjorde jo ikke noget. Altså nu er det jo sommer, så hvor meget skal han bruge sokker nu, så kan han bruge dem til vinter i stedet for. Så det er Amager Strik. Ja, Amager Strik, der har designet dem her. Og jeg synes faktisk, de er lidt fine, fordi jeg tror, de sidder godt fast på foden med den der rib, der er dernede omkring anklen. Og så har jeg ikke strikket en kilehæl, jeg har bare strikket en shadow wrap heel, fordi jeg synes, at det var det hurtigste og nemmeste lige i det her. Og så har jeg lavet en stjernetog, tror jeg det hedder, når der ligesom er taget ind hele vejen rundt. De er strikket i Javol i en farve, der hedder 830045, og så i en BFL sok fra Camajonit fra 2023, hvor er hendes fugle i den farve, der hedder rødkælk. Og jeg var sådan lidt i tvivl, om jeg bare kunne lægge den dobbelt. Om jeg havde nok til det. Det tror jeg havde, men jeg var lidt usikker på det, så derfor valgte jeg at sætte den sammen med den der Javol i stedet for, som jeg også havde liggende. Så de er strikket på bind 3,5. Nu skal vi se om. Og det er de to farver her, der er strikket sammen. Det her, det var rødkælken og Javol. Så. Det var det, jeg skal have med på søndag, fordi der skal vi jo ses alle sammen. Så er der en børneting, jeg har på pindene. Og det er en sorgenfri jakke. Det er til Eva, og Eva, hun er 7 år. Og nu viser jeg lige min taske her, så I kan se, hvad der er gang i. Fordi Eva, hun er også vild med de der enhjørningfarver. Og så jeg, at Holstgarn havde simpelthen en pakke, der hed enhjørning. Og den var både i Coast og i Supersoft. Og det her, det skulle være sådan en trøje, der kunne bruges også om sommeren. Så derfor har jeg valgt at strikke det i Coast. Og har været forbi tidligere på foråret, der var jeg hen og gav en tur i Skagen. Og så kørte vi forbi Holstgarn, hvor jeg købte den der pakke. Og så købte jeg en kone også i den her farve, som hedder Powder. Så det er virkelig sådan en puderfarve. Den har jeg så valgt at bruge som bundfarven, og så har jeg valgt den opskrift, der hedder Sorgenfri jakke, og det er Indie Blomst, der har designet den. Det er også et norsk firma, som måske laver lidt voksne opskrifter, men primært børneopskrifter også. Også nogle rigtig fine og meget sådan let tilgængelige opskrifter. Jeg er nået dertil, hvor altså det er jo en cardigan. Kroppen er færdig, og jeg er ved det første ærme. Egentlig er den jo ensfarvet, den her, i det her strik, hvor det er retriller og så ribstrik skiftevis. Jeg har så valgt, at alt, hvad der er ribstrikket, det bliver så i de forskellige farver. Så derfor kommer den til at se sådan her ud, og så er det retrillerne, der er den der puderfarve og kanterne. Så jeg har lavet en dunde ude i den ene side, fordi kanterne bliver strikket med, sådan at de kunne blive ens. Så der er hele tiden hængt en dunde, så hvor jeg ligesom har bundet det sammen, når jeg nåede derud til. Strikket knaphuller med. Og der er strikket med 2 tråde hele vejen igen, med strikker på pind nummer 4 og 3,5 til kanterne. Så nu er det bare derudad med ærmerne, og så er den færdig, og så skal den have nogle knapper. Men jeg synes, at den bliver rigtig fin. Og jeg synes da også godt, man kan sige, at det her det er enhjørningfarver. Bundfarven hedder som sagt puder, og så har jeg faktisk været ved lige at undersøge, hvad de forskellige hedder. Den her oppe, den hedder Spearmint
Så er der Fauna. Og så er der Fairy og Ice Tea og Petal, Citrus og Freesia. Og så starter de igen derefter. Hvis man ikke vil købe hele pakken. Altså jeg synes faktisk, der er... Man kan jo se, at jeg mangler kun halvandet ærme, ikke? Og jeg har virkelig meget. Det er kun halvdelen, I kan se der. Fordi jeg strikker med 2, så har jeg fået dem bundet op i 2 25 grams nøgler. Eller det har jeg selv. Det har Henrik gjort for mig. Så jeg vil helt sikkert have til at strikke en mere. Og jeg tænker, at Barbara, som er Evas lillesøster, hun er måske ikke så meget til cardigans, men hun er måske mere til en trøje. Altså vil jeg strikke en trøje til hende i de samme farver, og det tror jeg, hun bliver glad for. Så jeg synes, den bliver rigtig fin. Sorgenfri jakke hedder den, og den fås altså både i også med, som baby, hvor det sådan er et omslag, altså man lægger ind over knapper i ude i siden, og så er der juniorjakken, og jeg tror også, eller den er også som voksen, fordi jeg har faktisk strikket en til mig selv. Jeg synes, det er et fint mønster. Så ja, så tror jeg heller ikke, der kommer mere enhjørning i dag. Og det er også det, jeg har gang i af børnestrik. Så prøver vi lige at se. Så er der sjaler. Og der har jeg fået et færdigt. Sidste gang, der viste jeg jer, at jeg havde været i Flittelise til garn release på årets Folk Cancer garn, altså Folk Cancer 2025 farven. Og jeg havde købt 2 gange 100 gram med hjem. Altså de ligger jo 2 gange 50 gram, så jeg havde købt to pakker. Fordi at jeg har en veninde, som blev diagnosticeret med brystkræft her i vinter. Og jeg synes, hun skulle have et sjal. Og Lone tager ved, og altså alt går godt, alt er gået efter planen, så det håber vi, det bliver ved med. Men Anne-Dorthe, hun elsker bare, der må godt være knald på farverne. Så da jeg så hvordan de der farver var, så tænkte jeg, det er der bare lige Anne-Dorthe. Så jeg har valgt at strikke et kammeskaft til Anne-Dorthe i Folk Cancer garnet fra Flittelise, årets Folk Cancer garn. Og det er kommet til at se sådan her ud. Det er jo Mette Hvidtved, der har designet det, og det er i den bog, der hedder Strik med et enkelt fed, som udkom her for nylig. Jeg havde jo 4 gange 50 gram, og her er der brugt 3. Altså jeg har virkelig, virkelig lidt tilbage. Jeg har et helt 50 gram tilbage, som jeg ikke er til at holde på, og det er helt med vilje. Det skulle ikke veje mere end de der 150 gram. Og det er fordi det her det er ved at bruge til nogle strømper, eller måske nogle halvvanter. Men af de 150 gram, der er der det her tilbage. Og jeg har jo simpelthen bare strikket indtil der ikke var mere, og tænkt, nu skal jeg også lige have til at lukke af med, og det var så det her. Så det er det, men allerede her kan man godt se, at der er lidt farveforskel. Og der har jo så været en af de der 50 grams, der har været noget mere lys i det, og sådan aprikos orange, og det er jo meget tydeligt at se, at den har jeg så ligesom valgt. Jeg har haft 3 fed, og jeg har simpelthen taget, når der kom en ny sektion, så har jeg simpelthen bare skiftet farve. Så derfor er det kommet til at se sådan her ud. Og det er jo så blevet noget større, fordi at der jo er brugt 150 gram og ikke kun 100 gram. Så det er jo ikke kun et enkelt fed, men halvandet. Det måler cirka 196 i vingefang og 50 i dybden. Altså 50 ned her. Og så 196 ud i vingefang. Og det gør, at det bare ikke bliver et lille bitte skaf, men mere et tørklæde, man sådan kan putte sig lidt mere i, og som luner lidt mere. Så det glæder jeg mig til at give Anne-Dorthe, og hun har set, mens det var ved at blive strikket, og var helt vild med farverne, så
Så det tror jeg, hun bliver glad for. Jeg synes altså også, det er blevet vildt flot, og jeg kan godt lide, der er også lige de der grønne speckles i. Jeg elsker de farver, der er i år. Og sådan er det jo. Karin, hun farver en ny farve hvert år. Og de er forskellige, og nogle gange er der glimmer i, nogle gange er der ikke så meget farve på, nogle gange er der meget, og ja, og det er sådan, det skal være, og det er bare så fint. Og jeg ved, at man stadigvæk kan købe for Cancergarnet, fordi jeg ved, at Karin, hun farver lige så længe, der er interesse for det. Så alt overskud, det går jo til støtbrysterne. Så ja. Karmascarf, og det er Mette Hvidtved, der har designet det. Det synes jeg blev rigtig, rigtig fint. Og så har jeg endnu et karmascarf på pinde, som jeg egentlig startede med. Nu skal jeg lige se, hvor jeg har det henne i alle mine tasker her. Det startede jeg med, fordi jeg egentlig synes, at jeg synes, det var rigtig fint, det der karmascarf. Og jeg vidste helt fra starten, at jeg ville strikke et til mig selv, og det skulle også bare være større. Så jeg havde 200 gram af den her farve. Det er en single merino fra Etienne, og den hedder All the Love. Gør den ikke det? Jo, All the Love hedder den. Og det er en af de sidste, som da Marlene hun annoncerede, at hun ville lukke Etienne, så købte jeg lidt hos hende, og det var en af de her farver. Så den her, den bliver til mit karmascarf. Og jeg er ikke kommet så langt, fordi så tog Anne Dortes karmascarf lige over. Og sådan er det jo nogle gange. Nu skal jeg lige se, fordi her der er blevet totalt gået kluder i noget her. Så hjælper det på dig. Mit er nået så langt, og det er måske lidt svært at se her. Så er det måske lidt nemmere. Det bliver jo bare ens farve, eller som det nu er, når det er håndfarvet garn. Men der bliver ikke, jeg sidder ikke og skifter med farver her. Så ja, det bliver rigtig fint, og det tager jeg frem en gang imellem. Nu er det andet Anne Dortes jo blevet færdigt, så nu skal jeg have lidt mere gang i det her, så det også kan blive rigtig fint. For jeg synes, det er en super flot farve, den her. All the Love. Ja. Sidste gang, der viste jeg mit sidste design, som hedder Ingrids tørklæde. Som jeg har strikket her i vinter. Eller i foråret er det faktisk, fordi jeg købte garn hos Camadio Knit på sådan en knit night, de havde i februar måned. Der faldt jeg fuldstændig over en cashmerino, som er en blanding af merino og cashmere. Og jeg tror faktisk også, der er en lille smule nylon i, så det er... skal vi se, jeg har farven hernede. Det har jeg ikke. Så det kan jeg faktisk ikke helt huske, om der er nylon i. Men det er sådan en meget blød, måske virker den også lidt tykkere i det, selvom den løber de der 420 på 100 gram, så tror jeg bare, at cashmere den folder sig ud, og derfor kommer det til at virke en lille smule tykkere. Jeg blev helt vild med den farve her, der hedder Krobus. Og det er jo det sjal, der er strikket fra side til side. Man slår op hernede og strikker de der linjer op, indtil det har den dybde, man vil have. Og så tager man ind igen og lukker af i den anden ende. Det er ikke noget, der er spor kompliceret. Der er krydsede masker. Måske kan man bedre se det, når jeg holder det sådan her. Det er ret riller og krydsede masker. Så er der også nogle vrangmasker på bagsiden. Det er ikke mange. I-cord kant i begge sider. Jeg har haft 2 fede, og jeg har alterneret, fordi jeg kunne se, da jeg fik dem vundet op, at der var forskel på dem. Nogle gange er det svært at se, når de ligger flot i fedene. Når man så får dem vundet op, så kan man godt se, der er alligevel lidt mere speckles på den ene end på den anden, eller hvordan det nu er. Så derfor havde jeg ikke lyst til at få en, der var
mere spækkel i den ene ende, end den var i den anden ende. Så jeg strikkede 2 pinde med en farve, 2 pinde med den anden farve. Så heroppe i den kant heroppe, det er der, hvor jeg har skiftet lige inden for kanten. Den er så ligesom blevet lidt mere fast på grund af det, men det gør jo ikke noget, fordi det er jo et sjal, der ligesom, det er jo den, der ligger ind mod halsen, så det er jo den anden side, der gerne må kunne give sig lidt, ikke? Det her, det har jeg lavet et samarbejde med Møllers Uld, og det har jeg også gjort med nogle andre tørklæder. Hun køber så opskriften af mig, og så laver hun kits med garn, med deres garn, og hun har strikket det op både i deres strømpegarn, hvor det er spæklet lidt ligesom det her, og så har hun strikket det i en ensfarvet, den der hedder Møllers 2, og det tror jeg er en blanding af merino og alpaca. Jeg kan ikke helt huske det, men det mener jeg, det er. Og hun plantefarver jo de smukkeste farver, og det er altså også virkelig, virkelig flot i den der lidt mere ensfarvede udgave. Og det ved jeg, at hun har sendt mig nogle billeder, og jeg kommer til at lægge opskriften op her på fredag. Der kan man købe opskriften på Ravelry, og der kan man også se nogle af Else Maries billeder af hendes tørklæder. Og ellers kan man gå ind på Møllers Uld, og så kan man købe kits der. Jeg har ikke lige tjekket op på, om hun har lagt kits ud. Hvis ikke hun har, så kan man jo altid spørge og få det tilsendt derefter. Ja. Jeg ved, at hun også har et samarbejde med Farvergården i Æbeltoft, og der ligger også nogle af hendes kits. Det her kommer også til at være der. Men også nogle af Møllers Ulds andre kits, de ligger, så man kan købe dem med Farvergården i Æbeltoft, hvis man skulle være på de kanter. Det har aldrig lykkedes mig at komme ind og se det, men det står stadigvæk på min liste, det vil jeg virkelig gerne. Da vi var i Æbeltoft sidst, der var den lukket. Så ja. Det hedder Ingrids tørklæde, og det kom så lidt af, at jeg sidste år lavede Elins tørklæde, også i samarbejde med Møllers Uld. Og det har også nogle krydsede masker, det går ligesom bare på den anden led, og der er også noget andet, der er også noget ved kanten, og det er et anderledes tørklæde, men alligevel lidt af de samme teknikker, der er med. Så derfor synes jeg, at det her, det kunne godt være Elins søster, og Elins søster hedder Ingrid, så derfor er det blevet til Ingrids tørklæde. Og det kommer som sagt på fredag, så kommer opskriften ud på Ravelry. Og har man ikke mulighed for at tilgå Ravelry på, eller at det går i kluder for en, så kan man også bare skrive til mig, så finder vi ud af det. Så kan jeg sagtens sende opskriften til jer. Ja, det var det, jeg havde om tørklæder i dag, fordi jeg har stadigvæk 2, som jeg ikke har strikket på siden sidst, så det synes jeg ikke, der er sådan meget grund til at vise jer. Og det er jo mit runer shawl, som jo er den samme strik, som Erika Knight har med sit, det er jo hendes garn. Og lige nu kan jeg ikke huske, hvem det er, der har designet. Men det er i hvert fald ikke Erika Knight, der har designet det. Det kommer jeg tilbage til, fordi når det ligesom kommer lidt mere i sving, så skal jeg nok vise jer det. Og det plejer at være sådan et, jeg tager med på færgen, og nu skal jeg jo på færge her på søndag, så må det ikke, at det lige får et par pinde, når jeg sidder på færgen. Ja, så er der også mit Joys of Spring, og det har jeg ikke strikket på siden i vinter. Så måske bliver det igen til efteråret. Lige nu er jeg sådan lidt pas på det. Der er hele tiden nogle andre ting, der dukker op, så derfor, det er der ingen grund til at vise jer. Så lad os gå videre til noget af det andet. Jeg tager lige en tur til igen. Så har jeg også noget andet på pindene, og det er en udgave mere af den her. Kan det passe ikke? Jo, den tog jeg også med. Og der er ikke noget silkemohair ved den her, fordi jeg tænkte, det kunne også være meget rart at have en anden udgave af den.
Den ser sådan her ud, og der er stadigvæk den der, man godt kan lidt fornemme. Den bølgekanten heroppe og det lille mønster. Selvom det er et håndfarvet garn, og det er mere spæklet end det jeg har på. Så jeg er ved at være der. Jeg skal lige have måske 4 cm mere, og så er der kant. Og så er der jo bare de små ærmer, så den er nok færdig næste gang, jeg laver en podcast, det tænker jeg. Den er strikket i noget strømpegarn fra, jeg tror det er det, der hedder Camajo Sock Yak, fra Camajo Knit, i den farve, der hedder Pink Lemonade. Og her har jeg også alterneret på den måde, at jeg har strikket helix knitting, for at undgå, at det også blev alt for forskelligt. Fordi der kunne jeg også godt se på de der fede, jeg havde, at de var lidt forskellige. Når jeg gør det, så strikker jeg bryder mig ikke så meget om det der helix knitting, når det er mønsterstrik, altså hulmønster. Fordi sidder du pludselig og er midt i et hulmønster, og så skal du faktisk tage de 3 masker løs af. Det bliver jo noget kluder. Så efter jeg har lavet den her lille hulmønster, så er jeg så startet på det. Og det er jo, man kan gå ind og google det. YouTube har videoer, hvordan man viser, eller der viser, hvordan man strikker det. Men det er noget med, at du sætter et garn til, og når du så strikker med det, kommer hen 3 masker før det forrige garn, så løfter du bare de 3 masker over på pinden, uden at strikke dem. Strikker videre med det nye, og så gør du det, så det ligesom bliver sådan en spiral, du strikker. Og det kan man simpelthen ikke se. Altså, jeg har gjort det hele vejen ned her. Og man kan også se, at jeg har de 2 ender til at hænge her. Der er den ene, og her er den anden. Jeg synes, det er meget, meget nemt at gøre det på den måde, og der bliver ikke nogen overgang. Man tænker, om de 3 masker, du ikke strikker, det lægger man altså ikke mærke til. Og der bliver ikke nogen overgang, hvor man ligesom løfter med, tråden op, hvor det måske kan komme til at stramme, eller noget som helst andet. Så jeg synes, for mig er det en god metode. Jeg har ikke prøvet det, hvis man skal strikke mere end en omgang. Fordi det ved jeg ikke helt, hvordan. Det kan være, der er andre metoder til det, men det kan man måske også prøve at se, om man kan finde ud af, hvis det er. Ja, men det bliver i hvert fald også en Shetland Lace Pine Tree Tee. Det er altså ikke særlig mundret at sige. Det er jo Garnsk, der har designet den, og jeg strikker på pin 325, og det er størrelse XL, jeg strikker. Ja. Den bliver rigtig fin og sommerlig, synes jeg. Så har jeg en tee mere på pindene, og det kom så lidt af, at jeg havde købt en kjole, hvor der var en masse blåt i, men det var ikke den. Men der var også noget grønt, og jeg havde ikke rigtig nogen grøn bluse, jeg sådan kunne have over, så jeg synes egentlig, at det kunne jeg jo bare strikke. Og det befinder sig i den her. Det er jo også en støt brysterne. Og det kan man jo tydeligt se. Det er Marlene fra Knitwear by Maki, der laver de her. Og mange af jer vil sikkert allerede vide det. Jeg så Charlotte Wernberg fortælle om, at hun havde købt sådan en, og nu har jeg så også købt en. Så der kan man gå ind på hendes hjemmeside og se, hvad der er af udgaver. Der var forskellige farver af de her. Men den er rigtig fin, synes jeg. Der strikker jeg i noget Elise-garn. Det er det her. Permin. Det er en bomuldsgarn med noget kashmir i. Nu skal jeg lige prøve at se. Man kan se, hvor det er. 90% bomuld og 10% kashmir. Og det løber 115 meter på 25 gram. Det er jo sådan nogle små søde fede her. Eller nøgler. Og der strikker jeg en tee, den hedder Paro Blouse. Og den har faktisk også det der. Det ligner meget det der Shetland mønster. Det er bare lidt større her.
for oven. Jeg har så lavet, i stedet for at lave en ribkant for oven, så har jeg lavet sådan en ret rillekant for oven. Den står lige lidt åben her, fordi det syr sammen til sidst. Og jeg er stadigvæk på bærestykket. Snart ved at være der, hvor jeg skal dele til krop og ærmer. Og farven, den hedder 881113. Den her grønne. Rigtig fine. Det er Atelier Azur, der har designet det, og jeg strikker, egentlig tror jeg, den var til en pind 3,5. Jeg strikker på pind 3, fordi jeg synes ikke, at jeg vil have det alt for åbent. Så derfor er jeg gået op i størrelse. Jeg strikker størrelse 6. Ja. Ja, måske kan I fornemme, at jeg er lidt vild med de der bærestykker der, hvor der er noget lace-mønster. Og jeg er faktisk også, jeg kan godt lide, når det ikke er ret meget. Jeg har også andre, hvor jeg bare sådan har en lille bitte smule heroppe foran, og ellers bare glat strik. Så det kan være, det taler til mig. Sådan er det. Jeg er på min 3. nøgle nu, så det passer nok meget godt, hvis man sådan ligesom tænker i 50 grams nøgler i stedet for, så vil det svare til, at jeg lige var taget på nummer 2 her. Så fint. Pavo Blouse hedder den. Ikke flere tees den her gang. Så har jeg en cardigan på pinden. Jeg har faktisk 2. Jeg har jo min tykke sag der fra, som jeg også viste jer sidst, i det der tykmo her fra Handdyed, som jeg havde haft meget svært ved at finde ud af, hvad jeg skulle strikke, og var endt med en Siri cardigan fra Anju Knits. Har designet den for Rauma, nej, ikke for Sandnes, tror jeg, at det er. Det er jo de der vilde farver her. Og den er jo strikket med man først strikker et bagstykke, et stykke ned, så strikker man forstykkerne, og så samler man det, og strikker frem og tilbage over hele kroppen. Kanterne er strikket med, og der skal ikke være knapper i. Og det er kanter, der er strikket som dobbeltstrik. Så de er sådan lidt mere faste og lidt tykkere i det. Det er lidt svært at vise. Jeg er på det ene ærme nu. Har samlet masker op og strikker ærmet ud. Og sidder sådan og debatterer lidt med mig selv om, hvordan jeg vil have de ærmer. Det er i opskriften, der er de strikket lige ned, og så er der taget ind, så det bliver et ballonærme. Det ved jeg ikke helt, om jeg vil. Og jeg tror måske også bare, at jeg vil have dem. Måske vil jeg bare have dem som en slags kimono-ærmer. Det har jeg sådan overvejet lidt på. Så det bliver noget med at prøve lidt på og se, hvor langt skal vi ned her. Men jeg skal da lige lidt længere ned i ærmet her. Egentlig havde jeg jo tænkt, at jeg ville strikke en love note i det her garn. Det blev alt for tæt. Og selvom jeg strikkede på en pind 7, og så strikke rundt. Jeg ville få svip af at have det på. Det blev alt for varmt. Så her strikker jeg frem og tilbage på pind 8. Så jeg tænker, det giver mere det udtryk, som jeg gerne vil have. Så jeg er glad for, at jeg fandt den her opskrift. Ja. Min Siri cardigan. Og så har jeg en anden cardigan på pindene. Jeg havde sidste år, der havde jeg sådan en idé med, at jeg lavede sådan nogle projekter og samlede dem i nogle poser, og lagde sedler ved, hvad der var, der skulle strikkes, fordi jeg var i gang med noget andet, og så har det jo så bare ligget og ventet længe. Så fandt jeg en af de der poser frem, og der lå noget garn i, som jeg havde bestemt skulle blive til en lotus cardigan. Og det er jo Sara Blå, der har designet den, og den har jeg strikket før. Og jeg kiggede lidt på den, og så havde jeg bare på en måde ikke så meget lyst til at strikke en lotus cardigan. Så nu er det altså blevet til noget andet. Nu er det blevet til en rockweed
Og det er Susanna Winter, der har designet den. Og den har jeg også strikket tidligere. Og der er jeg bare slet ikke sådan, jeg rigtig kan vise jer det. Der er jeg lige midt på en pind, så det er rigtig fint. Der er jeg også ikke kommet så langt. Jeg er stadigvæk på bærestykket. Og det er også et hulmønster, der er her på bærestykket. Der strikker man også kanterne med, og det er jo ret rille kanter, der er ned her. Sådan. Jeg mangler stadigvæk en del af mønster. Det går sådan pænt langt ned, det der hulmønster, der er på den, og så er det så glat strikket derfra. Og det er derfor, jeg har alle de der dutter i det, fordi så har jeg bedre styr på, hvornår mønstrene de skal gentages. Og hvis jeg kommer til at lave en fejl, så ved jeg mere, hvor det foregår hen. Men jeg synes, det bliver fint. De bliver strikket i de her 2. Og det giver det her fine resultat. Det her, det er noget garn, jeg købte i Tværsted sidste sommer, hvor Henrik og vi også var på en tur. Det er fra Uldens Hus, og det er Isærs gamle butik, den der faktisk ligger over for skolen. Eller sådan lidt skråt over for skolen. Det er blevet til Uldens Hus, og der... nu skal jeg prøve at se. Fordi faktisk så troede jeg, at de også ligesom spandt garnet og så videre der, men det synes jeg altså, det ikke helt fremgår. Det er 100% uld fra Vendsyssel. Og så er det vasket og spundet i England. Det er i hvert fald, hvad der står her. Der er 100 gram i sådan et fed, og det løber 410 meter på 100 gram. Så det er sådan forholdsvis. Det er også den, der hedder Uldens Hus 1, og det er farve E0, den her. Så det er den tynde af dem. Jeg ved, de laver i flere tykkelser af garnet, men jeg har så købt en tynde udgave. Og så strikker jeg den sammen med sådan en ultralace fra Ladybug, som hun har farvet i den farve, der hedder Remembrance. Som jeg også har strikket noget andet i, fordi jeg bare var helt vild med de farver her. Jeg synes, det er sådan en rigtig sommer, måske lidt sensommerfarver. Den er virkelig tynd. Den er jo også ultralace. Den løber 1200 meter på 100 gram. Så jeg har et fed af den, og det skal ligesom række til den cardigan, og det tror jeg også, det gør. Det plejer det at gøre. Så de 2 her bliver til sådan meget, og det gør det selvfølgelig afdæmpet farve her, som jeg synes er virkelig, virkelig smuk. Så den glæder jeg mig rigtig meget til. Så det blev altså til en rockweed i stedet for en lotus cardigan, men det var lidt sjovt, at man bare tænkte, ej, det har jeg har stadigvæk lyst til at strikke de der 2 kvaliteter sammen, og lige få det i et cardigan-projekt. Så det bliver det til. Spørgsmålet er, om ikke også det er det, jeg har på pindene. Det tror jeg. Nej. Jo, der er nogle strømper, der er blevet færdige. Jeg har ikke mere på pindene, men der er 2 par strømper, der er blevet færdige. Det første par, jeg vil vise her, det er nogle, som jeg slog op til i vinter. De er så blevet færdige her i går. Blevet vasket, og det er noget strømpegarn, som jeg købte sidste sommer hos Holst Garn, og det er, jeg kan ikke huske farve, jeg har ikke banderolen mere, og hvad det hedder, eller noget som helst. Jeg ved bare, at det er købt hos Holst Garn, og det er deres strømpegarn, og det ligger i 50 gram. Så jeg har købt 2, og jeg har brugt altså lige godt 50 gram, så der er i hvert fald til nogle børnestrømper også. Det er bare vanilla sokker, eget design, startet oppefra med en drejet rib, og så har jeg lavet sådan en 3-1 mønster. 1 omgang ret, 1 omgang 3 ret, 1 vrang. Hele vejen ned. Hele vejen rundt, ned til hælen, kilehæl, hvor der også er lavet sådan en noget vævestrik, så der lige forstærkes lidt. Og så er mønstret fortsat på oversiden af foden, og ikke på undersiden. Den er bare glat.
og så en almindelig bundtog. Så det er sådan nogle, jeg kan have ud af hovedet, og det er meget rart at have sådan indimellem til noget, hvor man ikke skal tænke så meget. Så har jeg også strikket et par andre sokker, fordi jeg har nu, jeg tror det er 3. gang, jeg er med i The Handmade Sock Society's samstrik. Og det er jo en samstrik, hvor man køber 6 opskrifter. Man ved ikke, hvad det er for nogle... Man ved, det er strømpeopskrifter, men man ved jo ikke, hvad det er for nogle strømpeopskrifter, man får. Det startede her i maj. Den sidste kommer i oktober, og jeg regner med, at nummer 2, den kommer i morgen. Så jeg er klar med nummer 1. Den hedder Flourish Socks. Det er Helen Stewart, der har designet, og det er jo hende, der har Curious Handmade og står for The Handmade Sock Society. Det her, det er 6'eren. Og det er sådan, man køber pakken, og når så det alle er udgivet, så går der lidt tid, så kommer de enkeltvis, hvis man er interesseret i det. Hvis man ikke vil have hele pakken, så kan man jo også bare kigge på det senere hen. Ja, de er glatte på bagsiden og under foden. Der er den samme type hæl med vævstrik og drejet rib foroven. Og så er der sådan et havskumsmønster ned på forsiden og en bundtog. Man kan måske bedre se det her. Hvis jeg nu gør sådan her, så kan man se det der mønster. Og det er ikke noget svært mønster. Der er 4 forskellige pinde, så det er sådan noget, man hurtigt lærer. Og faktisk så brugte jeg ikke særlig meget. Jeg brugte selvfølgelig opskriften lige i starten til det her, men ellers så har jeg bare strikket derudad. Så det var også noget, der var dejligt at lige have med, hvis man lige skulle i venteværelset eller ja, et eller andet. De her, de er strikket i garn fra Etienne, sokkeklubben fra maj 2024. Og den hed Syrener i fuld flor. Og derfor synes jeg også bare, at det passede så godt til Majs sokke samstrik her. Så derfor blev det den. Og nu går jeg lidt og overvejer på, hvad jeg skal vælge til den næste. Nu må jeg lige se i morgen, hvordan opskriften er. Om det skal være noget, hvor der er speckles, noget der ikke er, eller hvordan og hvorledes. Så det glæder jeg mig til. Jeg har ellers ikke strikket særlig meget strømper. Jeg strikkede ikke så ret mange strømper sidste år. Der var jo et år, hvor jeg bare strikkede helt vildt mange. Jeg strikkede med i A Lonely Sock Lady. Jeg tror også, der var den her The Handmade Sock Society 5. Så jeg fik strikket vildt mange strømper der. Så mistede jeg lidt interessen for det der, fordi jeg også måske har strikket rigeligt. Så de skal jo ligesom også bruges. Og jeg bruger jo ikke strømperne særlig meget selv. Jeg bruger dem lidt i mine vinterstøvler. Og ellers så bruger jeg dem i sofaen. Men så har jeg bare nogle svigerdøtre og en datter, som elsker mine strømper. Så mange af dem, de er skippet ud til dem, og det er kun dejligt. Rigtig dejligt. Så det kan også godt være, at nogle af dem her bliver det. Det må vi se. I hvert fald har jeg lidt lyst til at strikke strømper igen. Så det var dejligt, der kom sådan en sokkesamstrik. Så tror jeg kun, der er tæppet tilbage at vise. Og det er jo den hedder Plaid, Pledd. Og det er Aftenstrik, der har designet den for Rauma. Og det egentlig er den designet som et babytæppe. Og nu skal jeg se, om jeg kan vise det. Det er altså kæmpestort. Og det er jo strikket i striber, og så er der syet broderet striber på den anden led. Det var lidt af et tilarbejde, men for det skulle helst sådan sidde nogenlunde, så man ikke blev sådan helt søsyg af at kigge på det. Men det synes jeg også lykkedes fint. Så jeg startede her, og så er det bare nedad og nedad og nedad. Og jeg har strikket i den bundfarve, det er Rauma Fino, det hele er strikket i. Bundfarven hedder 0403. Det er sådan en lys grå. Og så har jeg været inde og kigge i min
rester. Og jeg har købt 3 farver. Jeg har købt den koksgrå, og jeg har købt den hvide, og jeg har købt en lyslilla. Det er den der. Det er de 3, jeg har købt til sammen med bundfarven. Bundfarven havde jeg selvfølgelig ikke. Der skulle 14 nøgler til. Og det havde jeg selvfølgelig ikke. Men alle de andre, der havde jeg resterne. Så det har bare været så fedt. Og nogle af dem er blevet brugt op, nogle er ikke. Det har været et vidunderligt projekt, det her. Det måler cirka 130 gange 150. Er dejligt varmt. Det var også lidt varmt at sidde med til sidst og strikke, fordi det var jo kæmpestort at have hen over knæene. Og så har jeg så lavet en fejl. Det opdagede jeg så bare bagefter. Men det var meningen, at de her, de skulle egentlig stoppe her. De der er syet ned her, de skulle stoppe heroppe. Det gjorde jeg så ikke. Det så jeg så først bagefter. Det er også helt ligegyldigt. Jeg har broderet hele vejen ned igennem og bundet dem sammen, så det ligesom bliver sådan nogle små kvaster der i hver ende. Altså jeg var sådan helt... det var næsten sådan lidt en sorg at være færdig med det her tape. Det var sådan et dejligt strikketøj at have, fordi det var sådan noget, der var ikke noget svært ved det. Man kunne altid lige strikke nogle pinde, og ja, det var så fedt at have. Så hvem ved, om der kommer et mere på pinden en gang. Det bliver i hvert fald ikke lige nu, det tænker jeg ikke. Jeg glæder mig meget til... Lige nu ligger det bare i den stol, jeg sidder i nu, men ellers så til vinter, så tænker jeg da, at jeg skal sidde og putte mig i det her, mens jeg sidder og strikker. Ej, men det er så pænt. Og lige nu, der kan jeg bare fra min strikkeplads i sofaen, så kan jeg sidde og kigge over på det, og det er rigtig dejligt. Så, altså opskriften, jeg ved ikke om... Der står jo også målene i opskriften, men hvis man vil strikke et baby, det er jo alt for stort til et babytæppe det her, så vil man jo strikke det mindre. Jeg tror, at Merete fra De Løse Ender har strikket det i en mindre udgave. Det er også rigtig fint, det hun har lavet. Jeg vil sige, det kan næsten ikke blive pænt. Altså det er virkelig en genial opskrift, det synes jeg godt nok. Så jeg havde det også til at ligge på gulvet bredt ud i nogle dage, fordi jeg bare synes, det var så pænt at se på. Så det var sådan, Henrik, ikke træde på det. Ja. Plæt af aftenstrik for Rauma Fin Uld. Eller for Rauma. Det var det, jeg havde at vise jer den her gang. Og så har jeg også lige handlet lidt garn i den sidste måned her. Jeg har blandt andet været til Knit Night igen hos Camijo Knit, og der kom der lidt garn med hjem. Der kom en anden farve i den der Merino Cash, og der er neglerne i, så det får vi så opklaret nu her. I den her fine farve, der hedder Buttercup. Helt lys gul. Jeg tror, jeg kom til at sige til Camilla, jeg synes, jeg elsker den der gule farve, fordi den er sådan lidt bleg, og det var sådan, lød måske lidt negativt, men det er faktisk ikke ment negativt. Bleg lyder måske som et negativt ord, men lige her, der synes jeg bare, at det er så pænt. Om der kommer tjæl ud af det tror jeg måske, at der gør. Om det bliver Ingrids tørklæde, det ved jeg ikke endnu. Det kan også være, at det bliver noget andet. Lige nu får det bare lov til at ligge og pynte, og jeg kan nyde det. Så har hun lavet et strømpesæt af hendes Camijo Sock Jak til fars dag, i nogle sådan lidt faragtige farver, som hun sagde. Og den ser sådan her ud. Og den er altså også bare super flot. Og jeg ved faktisk ikke, om den har en farve. Eller navn. Jo, Father's Day hedder det bare. Og jeg har jo en søn, som elsker hjemmestrikkede sokker, og det tror jeg faktisk, at... nu ser det jo sådan her ud, og det er i morgen, det er fars dag. Så det bliver jo ikke til fars dag, vel? Men det tror jeg så heller ikke, han er sådan særlig bevidst om. Så han bliver nok bare glad, når han får et par strømper. Ja, det er altså også en virkelig flot farve. Ja.
Så har jeg været ude hos Nordisk Garn. De ligger jo ikke særlig langt her fra Silkeborg, på vej ud mod Ry. Og der var jeg sammen med nogle venner, og det som jeg fik med hjem, nu er det ikke pakket ud endnu. Men det var til et par strømper, der hedder Hvedeaks ankelsokker. Og de ser sådan her ud. Og det er i et garn, der hedder Fjord. Sokkegarn 2 norsk uld. Og jeg tænker, at det er en lidt 2,5 eller 3. De strikkes fra tåerne op. Så det bliver lidt spændende. Det ligner også sådan lidt sådan nogle sofasokker, ikke? Det tror jeg er lige noget for mig, det her. Ja, det var det, der kom med hjem derfra. Og så har jeg været hos Tim. Og der købte jeg noget garn fra Hjelholt. Fordi jeg har jo designet en del ponchoer. Og jeg bruger mine ponchoer rigtig meget som overtøj om sommeren, om sensommer, lidt ind i efteråret og også lidt i foråret her. Og jeg mangler en blå. For en del år siden, der havde Henrik et uheld, hvor han kom til at vælte noget maling. Der boede vi ikke her. Der boede vi i Lind ved Herning, og der sprøjtede maling op på noget af mit strik. Blandt andet en blå poncho, som jeg brugte rigtig meget. Og jeg har faktisk aldrig fået strikket en ny poncho. Nu har jeg så købt noget, godt nok meget lyseblåt garn, men det er håndværksgarnet fra Hjelholt. Og det bliver til sådan en pæn tyk ind. Jeg tror, den skal strikkes på pind 5. 4,5 eller 5. Jeg tror, hvad står der her? Ja, strikkes på pind 4-5. Jeg ser lige, når jeg får lavet en strikkeprøve, hvordan og hvorledes. Og jeg ved heller ikke, om det bliver en af de ponchoopskrifter, jeg har, eller hvordan og hvorledes. Jeg lavede jo en Ølands poncho for et par år siden, og det kunne måske godt være den. Den har sådan et hulmønster ned foran, og også lidt ud, nu siger man ærmer, når det er en poncho, men ud her på skulderen og hele vejen ned. Det kunne godt blive det. Men det er også sådan lidt meleret blå farve. Jeg synes, den er rigtig flot. Så det er det garn, jeg har købt. Plus det der grønne garn til min Parbo blouse. Så jeg tror, vi er ved at være ved vejs ende for i dag. Så jeg håber, I nyder de fridage, der er nu. Jeg håber, I får strikket en hel masse, og så ses vi nok igen, måske i slutningen af måneden, måske i starten af juli måned. Så jeg håber, I kommer til at nyde det. Jeg håber, I kommer til at strikke rigtig meget, og vi ses. Tak for nu. Hej.